Velkommen til. I sæson 4 er der kommet de her helt nye Marvel-tests, som man kan finde rundt omkring på kortet. I den her tals må vi kun bruge loot fra Marvel-tests til at vende et spil. YouTube fortæller, at 72% af dig som videoer har ikke subscribet. Er du en af dem, så skynd dig ned og tryk på abonner-knappen, så du kan glemme fremtidige videoer. Hvis du skal have noget i shoppen, så husk at bruge GoNJ i Item Shoppen til at sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid finde dit helt eget sindssygt fede GoNJ merch på GoNJ.dk. Så du skal altså ned, og vi må kun bruge en Marvel-test. Og jeg tænker faktisk at prøve at lande med The Ref, selvom det er lidt risky, fordi der tror jeg, der er mange, der lander. Men altså både Avengers-test, og så er der et Dr. Doom-test. Så der er altså de to forskellige, vi kan loot. Og så skal vi bruge de våben, vi jeg får i dem. Vi må så ikke samle andre våben op. Og så har vi taget af Captain Jones på, som vi kan se. Så vi er altså bare klar til den her challenge her. Jeg bestemt ikke alene, altså. Jeg mangler den her. Så tager vi den her ned først. Lad os se engang. Hvad får vi? Okay, du er lidt som G. Det er så en god start. Så går vi op her. Vi laver lidt parkour. Perfekt. Så har vi jo en til herinde. Og der har vi også stort SMG. Der er en, der skyder. Hav, lad være med det. Jeg har ikke nogen mats. Jeg skal så lige have et big shield. Vi har shotgun noget. Jeg tror, du er lidt SMG. Lad os prøve at gå ned her. Jeg tror, det er en PC, der står der. Det var det ikke engang. Okay, det var godt, at de var klar. Altså, ikke nogen tests hernede. Nej, jeg kunne virkelig godt bruge et medkit. Der har du ikke med den. Altså, du har mats. Det tager jeg gerne, fordi det mangler også. Og pixel, der kan vi lige få poppet. Så et medkit, det kunne være ret nice at finde. Lad os prøve at gå ned her. Der kan også være en test hernede. Der er der også det Dr. Doom, og de burde altså have to våben i sig. Ej, så er det to shotguns, men pixel tager vi jo. Jeg tror også, at lilla. Det er bedre end den blå, jeg har. Vi kan lige se, vi kan få et medkit her. Det kunne vi ikke. Ej, jeg blev markeret. Nå, lige at skifte der gik, så vi får taget lidt mat, og så skal altså hen til Emma og få hende ud, så vi kan få medaljen. Så lad os prøve at snige os derovre stille og roligt. Medkit. Men der er spacious, der må jeg altså gerne tage. Den der combat der, den gad jeg sindssygt gerne have med den. Det må vi altså ikke. Dem, der så sidder nogen hernede og bare venter på, at der kommer nogen. Og sådan noget rimelig stille her lige nu. Så ikke så betryggende. Lad os lige prøve at slå den her ud her. Kan vi se noget? Så er fodtrin. Er det en rigtig spiller? Yep. Hvor er du snit? Kom så her. Det var endnu en kælde. Altså, du er SMG. Dem har vi to af. Vi kan altså også nå. Hvad er det, der kan vi ikke tage? Andet end den der flowberry der. Så lad os lige tage den med. Men der er en her nu. Der er en, der er ved at tage Emma ud. Vi går videre nu. Hvad så? Ej, vi fik hinanden. Ej, hvor sindssygt. Så skal jeg altså bare have laseret hende nu. Kom så. Oj, super. Fordi byg medaljen. Det skal vi lige have. Sådan der. Der er så mange, der skudt i den PC der. Altså ikke til at holde styr på. Vi skal lige herud. Vi kan bare lige have flat vores rum. Og se, hvor mange der er. Og sådan tager jeg mig så en deroppe og en derovre. Og jeg ved, det er en PC, fordi de har sådan en trekant over hovedet. Hvis det havde været rigtig spiller, så ville det have sådan en diamantform. Lad os prøve at tænde igen. Jeg går der ind. Sådan der. Se, nu er jeg hurtigt at tage dem ud. Men de kommer alle sammen på én gang. Altså rimelig kæreste, fordi det er lidt svært at vide, om det er rigtig spiller, eller om det bare er dem, der går rundt. Det er lidt sjovt, de er fightet herinde, så begge to døde. Kommer ind til. Farvel med dig. Prøv at komme ud og få fightet andre og få fundet flere af de her Avengers chests. Fordi der er en ting, jeg mangler, hvad jeg virkelig godt kunne bruge, det er altså en jetpack. Jeg har ikke fundet, men lad os se, er vi heldige her? Nope. Der er altså ikke nogen. Så indtil videre kan vi bruge den her lilla shotgun. Så har vi dual SMG. Og en til dual SMG. Altså vores form, vi kan bruge. Der går en til der. Nice. Men lad os prøve at kigge over ved Quip Gate, fordi der kan altså være fem af de der er gode test. Så det kan være, vi er heldige at få en eller to, eller måske tre de der Marvel test. Mindre der er nogen, der lander herovre. Det kunne godt se sådan ud, fordi der bygger dernede. Lad os se, om de har fundet alle sammen. Det er ikke sikkert. Ej, den har de spottet. Jo. Og den er også blevet åbnet. Det ser ud til, at de har taget alle sammen. Jamen, den her over. Yep. Den er altså også blevet åbnet. Vi kan da lige få poppet big shieldet. Så der er altså ikke nogen, vi kan finde. Og så kan vi prøve at se videre til Resort Wheels, der ligger derovre. Der kan altså også være fem af de der Marvel chest. Vi lige har kunne finde en jetpack. Det kunne være så nice. Eller bare få dem til long range, fordi lige nu har vi kun til close range, hvis folk kommer tæt på. Så lige sådan en combat, det kunne være meget fedt. Vi kan også se, der er en, der har en medalje meget tæt på. Det er over mig. Vi tager op her. Fremt. Kom igen. Altså, hvad ved du? Så er det som G-tid. Kom så. Hvor skal du hen? Du skal ned der. Får du altså ikke lov til. Jeg kommer efter dig. Yep. Så er der en medalje til os. Det er faktisk den, hun blev usynlig. Den er jeg ikke så glad for. Så jeg tror bare, jeg lader den lægge. Så kan jeg bruge den som en lokke med. Så hvis der er nogen andre, der kommer hen til den. Så ved jeg, hvor de er, fordi de har taget medaljen. Lad os lige gøre sådan her. Så tager medaljen. Sætter vi os her. Og dropper den. Så gør vi sådan der. Så kan folk bare komme og hente den. Lad os se, om vi kan finde en Marvel chest. Der kan være en herinde. Jeg tror, det er herovre. Den er så ikke spawnet. Og der har også været lootet her. Hey. Det er
godt være, vi skal have noget et andet sted, fordi se ud til det her, vi finder en jetpack. Og se, derovre der har været åbnet, som har droppet den der måske. Men vi ved det ikke. Vi kan ikke tage det. Så jeg tænker bare at tage videre igen. Lad os lige poppe 5 flowberry. Og så tøj igennem den der. Ojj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 
Det var meget godt. Og ramt hårdt. Det er også. Nej, fik en 21. Og hvad havde hun? Det var et jetpack. Havde jeg bare haft en jetpack, så siger jeg ikke, jeg havde vundet med den. Det er faktisk lidt meget anderledes ud. Okay, nu prøver vi en til gang, og den gang, der prøver vi den over ved Grim Gate. Og forhåbentlig kan vi få en jetpack herover. Der er en, der flyver under mig dernede. Lad os se. Der er ikke nogen chest herop. Jo. Det var godt, du har vand hernede. Ellers havde det gjort meget ondt. Lad os prøve at kigge herop. Er der en chest? Okay, det er der. Hvad får vi så? Vi tager arsen eller shotgun. Og der er en, der løber herinde. Ja, ovenover, tror jeg. Yep. Grib. Og så. Får du snit? I er færdig. Kom så her. Ej, så går du ned. Så dasher du. Lad være med det der. Jeg kommer efter dig. Nej, så tager den her bil og flygter. Der er en herovre. Ej, vil jeg gerne fight. Han får 47. 25. Der er Big Shield. Så vil lige få poppet. Jeg tror altså ikke, at der er... Jeg har flere af de her Marvel Chest. Altså kun en shotgun. Så har vi den her med missiler. Mindre der en her. Nope. Det var der ikke. Så skal vi altså bare... Jeg videre rundt og loot. Den er ikke blevet åbnet. Og se der. Ej, det er dig igen. Det er løgn. Ja. Du kommer ikke til at overleve. Hvad har vi så? Ej, ikke en til shotgun. Ej, så tager vi dit loot. Nu skudder jeg Mats. Og lad os lige prøve at tage en til... Ja, we stop wheels herovre, fordi... Altså, ikke der er brug chest her. Hvad er det for fight derovre? Det ser lidt spændende ud. Og så en, der skudder derop. Nu joiner jeg altså. Kom så. Du ramte meget hårdt. En til her. Og for 100. Ej. Inden i samme boks nu. Altså lige her. Det var endnu et kill. Okay, det var en sindssyg fejl. Jeg fyrer bare de her missiler her. Så tager hende der. Ja, det er en kill. Men så får vi hende. Og så har du chok splashes. Er der så flere gode chests? Det ved jeg ikke helt om der er, fordi... Altså, de der spiller, de så rimelig gode ud. Jeg tror, de har sådan... Yep. Lute de forskellige, der er rundt omkring. Så vi kan stadig kunne bruge den her shotgun her og... Ja, de her missiler. Lad os tage de bilen, og så kører hen til... At the Raft vi får medaljen og... Måske er der flere chests derovre, der ikke er blevet åbnet. De er altså lidt svært at finde. Hvis ikke man ved, hvor de er, så går vi ud her. Nej, der er en af de her fået medaljen. En der er herovre, tror jeg. Her ned et sted. Program for 25. Kom så. 16 hvid. Jeg skal altså op efter dig. Jeg har set dig derovre. Jeg er 40 hvid. 15. Ja. Du er død. Det var ikke mig, der fik kill. Det var altså en anden en. Ramt hårdt. Så en, der bare flygter med den. Så vi kan tage medaljen. Yep, det kunne vi godt. Så bliver du scannet nu. Altså derovre. Er du ved at poppe medkit? Det skal du ikke have lov til. Så. Du får den her. Grim. Ej, det kan ikke være sjovt, det der. Så kan vi lige få på Flowberry. Han får 37. Du bliver også lige ramt lidt. Og så kan vi få splashet. Han får 39. Det er så sent, der rammer rimelig godt, det der. 31. 29. 30. Hvor skal du hen? Du skal ned nu. Og lige dernede. Ej, du snit. Yep, du var altså ikke helt nemme fod med anden. Lykkedes. Det er nogle ret gode spillere derpå. Så tager vi de der to ting med. En shotgun og de her missiler værd. Der går det sådan rimelig godt. Hvad havde han forventet? Men lad os se, om de kan finde nogle af de gode chests. Der er en der med anden. Det er svært at blive åbnet. Den der også blev åbnet. Jo, jeg tror alle sammen blev åbnet. Altså, ikke nogen chests, vi finder her. Men så kan jeg faktisk prøve at tage den til bunkeren derovre, fordi der kan altså også være en chest nede. Det er altså ved at åbne nu. Så det passer perfekt det her. Jeg tror ikke, der er nogen, der går derned med anden. Vi satser. Ser frit ud. Hvor skal det nu? Altså, ikke nogen, der bliver ramt anden. Og så har vi testen her. Hvad får vi? Se, der har vi jetpack. Det kan jeg lide. Så de andre test her. Der kan vi lige tage de der væk der. Og healing og skud. Men der er ikke så meget andet end dem.
og modde vores ting. Det kan vi ikke rigtigt, fordi jo, det er kun shotgun, vi kan. Den anden hand kan vi altså ikke få lov til at modde. Lad os bare komme op igen, så komme videre hen og finde nogen. Vent der fortrin. Det er jo dig, der går rundt der. Okay. Altså, den er altså rimelig god, den der. Jeg synes, at den rammer med miniskuddet samtidig med, at den fyrer missiler. Det kan altså nå. Der er skudt den vej her. Der skal vi altså den vej. Selvom det er ud mod kanten af zonen. Så bare lige flyve op her. Perfekt. Hvorhen fejler de så? Altså, skud hernede, tror jeg. Og se en tæt på. De der. Du ramte rimelig godt. Så er der missiler nu. Ramport. 53 hvid. Perfekt, da. Okay, vildt nok. Så vi sned på dig. Jeg kan bare tilbage på altså 5 kills. Hvordan er en, der skyder? Er du klar dernede? Jeg ved ikke, om du er, men... Er vi sådan der? Rim! Du var slet ikke klar. Ej, hvor ser det sindssygt ud. Okay, Loot Island. Lad os prøve at tage hen til den. Og skud herover. Jeg tror lige, vi skal ind og tjekke ud først i hvert fald. Skud lige hernede. Der går en der. Du er rimelig hårdt ramt. Og så er der en her. 50. Ejs, det var 2 ekstra kills. Men der er ikke noget, jeg kan bruge andet end de der SMG-skud. Jeg prøver den her War Machine. Jeg tror faktisk, du er den altså er ude i stormen, hvis jeg åbner mappet. Yep, der er den også. Den er altså for langt ude. Men der er en medalje her, der nærmer sig. Den der kommer i en bil, ser det ud til. Hvis vi lige gør sådan der. Og så er jeg skud på den der. Skal du ud, eller hvad? Jeg ved ikke, om du skal, men... Jeg får rimelig godt ramt din bil. Nu er du derovre. Åh, 29 hvid. Du er så stille. Ej, det var et dejligt nemt kill. Men der er ikke så meget, man kan gøre med de her missiler her, men... Jeg skal ikke bare flygte fra dem. Der skal man så bare fight igen. Vores nye nu. Dernede. Og du ramte hårdt. 25 hvid. Du er også bare one-hit nu. Og så... Ej, så åbner du. Det skal altså passe på med at gøre, specielt hvis jeg står med en shotgun fremme. Hvis jeg står med pickaxen, så skulle du have åbnet der. Men gør det, mens jeg har shotgun fremme. Den er altså lidt whisky. Prøv at se den hernede. Det er ikke længere. Jeg ved på, at der kun er 3 tilbage nu. Det er så fedt at flyve med den her Arsenal. Der er en der. Det blev også bare skudt ud. Og smart trick med den her Arsenal her. Der er en til derovre. Lad os se. I kan se, den lyser rød nu, fordi jeg spotter på en fjende. Så er der lige sådan 2 missiler, der kommer. Ja, der lyser de der felter altså rødt. Så man kan faktisk bruge den til at se, om der er nogen inde i et busk og sådan noget. Så havde der nu været en busk her, og så havde taget det der frem. Og så sigte på busken, og der var en derinde. Så ville den altså have lyst rød. Så det er altså et meget smart et trick at bruge. Men vi er nede på, der en tilbage. Så faktisk, så kan jeg gøre sådan her. Smide den der. Altså den, der giver jer sejfen. Der er ingen grund til at holde, når der kun er en person tilbage, og så kan vi bruge den som et lokkemad til at se, om der er en, der kommer den her vej her. Så lad os prøve at tage en lille smule væk. Se om, hvordan den bliver samlet op. Vi ser, hvad den sidste er derovre. Det er faktisk en god chest dernede. Det var meget sjovt at se, hvad vi kan få i den. Lad os lige få den der Ayo-guards ud. Ej, jeg fik skudt chesten. Lad os se. Hvad er der? Og den der. Den tager vi. Så tager vi den lille af nu i stedet for den før, vi havde før. Man kan se på minimappet, den der medalje, vi lagde, den altså ikke blev samlet op. Så lad os lige tage den med igen. Så tager vi hen til næste zone. Hvad skal den med den? Der er ikke nogen, der blev spottet af den. Altså godt spørgsmål, hvor den sidste person er henne. Hvor vi har lagt medaljen herop. Så ser man, så bliver samlet op herover. Der er en, der bare gemmer sig. En, der ikke skal fight mig, ser ud til. Og så på 13 kills. Altså en god chat kills, jeg har fået. Det måske være det hernede i bygningen, du sidder. Det ser meget stille ud derinde. Så jeg tror det ikke med den. Hvis det venter på vores medalje, den scanner. Nej, du ikke herinde. Okay, super. Så er vi videre igen. Så snupper vi medaljen. Så hen til næste zone. Men du kan altså ikke blive gennem dig for evigt, fordi jo mindre zone bliver, jo tættere kommer du på mig. Og jo tættere kommer du på medaljen, der kan scanne dig. Hvis vi laver sådan en bait her, og bare bygger virkelig højt op, så kan det være en tror, han kan få os ved at jeg skyder os ned. Jeg scannede, men igen, der er ikke nogen, der blev ramt af den. Og heller ikke nogen skybase. Nope, det kunne ellers godt have været. Dernede, der er den sidste altså. Jeg har set dig. Hvad så? Ja, så lykkedes at vinde. Jeg får den sidste med den her Arsenal her. Det var altså en virkelig sjov challenge. Og har du idéer til andre challenges, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.